Ja, lad os smage. Kan du have noget is? Ikke er is. Det er den is. Baby. Buddy, nimme, me. Kom her, kom her. It's me. It's me, baby. Nom, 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 nom. Is that nice? Det är karaktäriskt, baby. Men det smakar gott. Smakar gott? Vill du ha mer? Kan du ha någon mer, buddy? Kan du ha mer is? Ja, jeg har mange is her. Hvor vent, ikke også? I! Er du klar, min dreng? Er du klar? Sæt, mon. Sæt. Læg dig. Læg dig. Læg dig. Ja, det er godt. Er du klar? Så spiser du is. Nom, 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 nom. Baby, buddy, you menu. Baby, in me. As we, yeah, I know that. Du spiser ikke. Spiser op. Kan du ikke læne det? Nå. Kom her. Kom her, du. It's okay. Sæt nu, Anna. Sæt nu. Bibi. It's okay. Oh, baby. But they say... Buddy, buddy, say it here. Buddy, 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 hey, hey, say it here. In, two, three.